G. Hansen er en virksomhed med 45 års erfaring inden for automatisk lakering, både våd- og pudelakering. Og hele vores kernekompetence er at levere anlæg til automatisering og forbedring af produktionsprocesser inden for overfladeteknik og lakering. For os er de tekniske løsninger, der giver vores kunder en fordel i produktionen, meget, meget vigtige. Det er altid vigtigt, at der er teknik og mennesker og metode, der hænger sammen. Det vi leverer er en del af kundens anlæg, og det skal ses som et værktøj for kunden, som er nemt at bruge. Det er der, hvor vi ser den løsning, vi har sammen med Gema og Mimic, som noget helt unikt og enestående. En løsning, som ikke kan fås andre steder end hos os. En af de meget, meget store fordele ved vores Gema Mimic-løsning er, at det er nemt at bruge. Vores kunder synes, det er en forlænget del af deres værktøj, og de er ikke bange for at arbejde sammen med kobotten. De går fra at være betjener af en håndpistol til nu at være betjener af en robot, en kobot. Det betyder, at deres job bliver løftet, og de kan fokusere på andre vigtige opgaver, mens kobotten lakerer de emner, de før selv stod og lakerede.